Skal du? Skal jeg? Herre, hvad skal du sige til os, når det sidste ord skal siges? Herre, skal du sige, kom hid til mig i min faders velsignede. Skal du? Skal jeg høre det ord? Himmelske Far, skal du sige, gå bort til den ild, der er beredt djævle og hans engle. Herre, skal jeg høre dit ord? Herre, vi får lov at bede om, at du vil sætte alt ind på, at det ikke skal ske for en eneste af os. Herre, det må gå os, som det vil. Du må tage os, når du vil. Bare dette frygtelige ord, vig bort fra mig, I som øver uret, ikke skal siges til os. Herre, frels os. Gør det, Herre Jesus. Koste hvad det vil. Amen. Vi skal høre Matteus evangeliet kapitel 5, og det er bjergprædiken, vi er sammen om disse dage. Og jeg læser fra vers 2. Han tog til ord og lærte dem og sagde, salige er de fattige i ånden, for himlenes rige er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden. Salige er de, som hungrer og tørster efter retfærdigheden, for de skal mættes. Salige er de barmhjertige, for de skal finde barmhjertighed. Salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds barn. Salige er de, som bliver forfulgt for retfærdigheds skyld, for himlenes rige er deres. Amen. Denne aften vil vi være sammen om det 8. vers her, og det er disse ord: salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Nu er det sådan, at der er en stor forskel på et genfødt hjerte og et hjerte, der ikke er blevet født på ny. Det hjerte, der ikke er genfødt og født på ny, det er jo et urent hjerte. Og det betyder, at du, der ikke er frelst, om dig gælder det, at det, som er allermest urent hos dig, det er dit hjerte. Det kan godt være, at du vil sige til mig, du skal vide og skulle vide, hvordan jeg er. Det er muligt. Alligevel vil jeg sige til dig, at selvom du vil kunne pege på fald af den ene og af den anden art i dit liv, så er der ikke noget, der er så urent hos dig, som dit hjerte. Det er det, Jesus siger i Matteus evangeliet, kapitel 15, vers 11, siger han, det, som går ud af munden, det gør mennesket urent. Og i kapitel 15, vers 19,
siger han, for fra hjertet kommer onde tanker, mord, hor, utugt, tyveri, falsk vidnesbyrd, spot. Disse ting er det, som gør mennesket urent. Det er sådan, at selvom disse ting aldrig kommer frem i dit liv, men forbliver skjult i dit hjerte, så er det sådan, at dit hjerte er så urent. Det er arvesyndens gift fra faldets dag, som er trængt ind i dit hjerte. Og virkeligheden er, at når vi ser disse kære børn stå heroppe, så synes vi jo, at der er noget helt fortryllende over dem. Og man kan godt sige, at det opleves sådan, at sådan et barn er der nu ikke meget ondskab i. De var der ikke, nej, hvis det ikke lige var for hjertet. Hjertets fordærv er nøjagtigt ens hos et sådan barn og hos dig. Du er uren. Du, der ikke er frelst. Du er fortabt. Det er virkeligheden. Det er helt anderledes med dig, der er frelst. Med dig er der nemlig sket noget afgørende. Og det afgørende, som er sket med dig, det er det, som Ezekiel taler om i kapitel 36. Der siger han nemlig, vers 25, men fra alle deres urenheder og fra alle deres modbydelige afguder vil jeg rense dem. Og så står der i vers 26, hvordan Gud renser dig fra alle dine urenheder og dine modbydelige afguder. Der står, jeg giver dem et nyt hjerte og en ny ånd ved at give deres indre. Jeg tager bort stenhjertet af deres kød og giver dem et kødhjerte. Det var det Gud gav, da du blev født på ny. Der gav sønnen dig dette nye hjerte. Og så giver ånden der også noget. Det er det, der står i vers 27. Min ånd vil jeg give i deres indre. Jeg vil gøre det, så at de følger mine bud og holder mine love og gør efter dem. Det var jo aldrig noget, du ville gøre af dig selv. Men Herren har givet dig et nyt hjerte, som lever efter Guds bud og anordninger, og du indretter dit liv efter ham. Det er noget, der er sket i forbindelse med genfødelsen i dit liv. Jeg ved ikke, om du kan se, hvor vigtigt det er at blive født på ny. Det er så vigtigt, at bliver vi ikke født på ny, så kommer vi ikke ind i Guds rige. For så får du jo ikke noget rent hjerte. Så kommer du jo frem for Gud med dit urene hjerte. Det er så forunderligt, at du, der er frelst, du er fuldstændig ren i hjertet. For der står, Jesu Kristi, Guds søns blod, renser os fra al synd.
Og det er jo ikke bare en ydre renselse, der er tale om. Det er hjertets renselse i lammets blod. Tænk, du, der er frelst. Du har et fuldstændig rent hjerte. Det er jo vidunderligt. Sådan er det med dig. Jeg kan godt forstå, at Jesus siger, at du er salig. For om nogen skal være salig, så er det i sandhed dig. Tænk at have haft et så urent hjerte, og så få et rent, og være fuldstændig renset i blodet. Det er den frelste virkelighed. Jeg kan godt forstå, at jeg bliver frelst. Fordi jeg har jo et rent hjerte. Det har jeg jo fået af min frelser. Dette rene hjerte. Det er det første, jeg vil sige. Det næste, jeg vil sige, det er, at dette hjerte, det rene hjerte, det har en særlig karakter. Søren Kierkegaard, som jo tænkte dybt over mange ting, han skildrer dette nye, rene hjertets karakter ved at sige, det er hjertets renhed at ville et. Og det synes jeg er en meget fin karakteristik af det rene hjerte. Og når jeg synes det, så er det fordi, jeg synes, det stemmer overens med salme 86. I vers 11 står der, giv mig et udelt hjerte til at frygte dit navn. Det rene hjerte, det er ikke delt. Det er udelt. Før du havde det rene hjerte, der kunne du godt være interesseret måske i Jesus, og i hvert fald vil du til himlen. Det vil næsten alle mennesker. De vil til himlen. Og det er sådan blevet almen religiøst. Jeg læste i dyrlægebladet, det er et blad for dyrlæger, at der var et læserbrev, hvor der stod, nu er vores lille hund gået hjem til himlen, stod der. Så tænkte jeg, altså, det var jo godt nok utroligt at skrive det sådan i dyrlægebladet. Det er sådan tanken. Alt levende, det går hjem i himlen. Men det er et religiøst bedrag at ville til himlen med et urent hjerte. Det er det delte hjerte. Det vil gerne til himlen, men det vil til himlen med det urene hjerte. Det går ikke. Skal du til himlen, så må hjertet være rent. Og det er derfor, vi får lov at bede, Herre, giv mig et udelt hjerte, som vil til himlen på den vej, dit ord skildrer. Og ikke på min egen vej. Min ven, hvis du skal til Christians Sand herfra, så er du altså nødt til at følge den vej, der fører dig til. Det er ikke mere sådan, min ven, at du kører mod Stavanger. Det går ikke. Så kan du hvile aldrig så meget, du vil til Christiansand. Du kan godt sige til den, du kører med, jeg vil 100% sikkert til Christiansand. Men jeg må sige til dig, du kommer ikke, hvis du kører mod Stavanger. Du kan også sige, det var noget fuldstændig mærkeligt noget, du der siger. Så mærkeligt er det med mange. De vil til himlen, men kører til helvede. Det er forfærdeligt. Men det skyldes syndens og satans bedrag. For han har nemlig det mærkelige ved det, at han siger, at hvis du vil til Christiansand, så kommer du der til. Det gør du. Men du gør det jo ikke.
hvis du ikke hører dig til. Du kommer jo ikke til himlen, hvis du ikke går på ham, som er vejen dertil. Det må stå helt klart for os. Du kommer ikke til himlen med det udelte, eller med det delte hjerte. Dit hjerte må være ét og ville ét. Du møder det også i 2. krønikebog, kapitel 16. Og for der står et vers, som også siger noget om det. For Herrens øjne farer over hele jorden, for kraftigt at støtte dem, som er helt med ham i sit hjerte. Gud giver dig et genfødt hjerte, der er helt med ham, som ikke er med Satan og ikke med din gamle natur, som du jo stadig mærker meget til. Men dit nye hjerte, det er ikke med den gamle natur. Nej, det er en fjende af den gamle natur. Så derfor mærker du meget strid ind i dig, fordi du har en gammel natur, men du har et nyt hjerte, der siger, aldrig vil jeg følge min gamle natur, aldrig. For det siger det nye hjerte, der er en, jeg vil følge. Jesus, Jesus, Jesus sigter al mit hjertes ønskemål, og så dermed fast forpligter, at jeg vil, hvad Jesus vil. Hjertet i mig glæder mig over Jesus, som du vil. Det er det nye hjerte. Det vil det, Jesus vil. Det er så vidunderligt at blive frelst, for så får man det hjerte. Og du, der ikke har det hjerte, bliv nu genfødt. Bed nu om åndens genfødelse i dit liv, så du kan blive frelst. Du bliver nemlig ikke frelst på religiøse følelser af den ene og den anden art, heller ikke på din vilje, men alene på det at få et nyt hjerte. Det er der bare en, der kan give dig, Sønnen og den hellige ånd. Så er der en rabbiner, der har tænkt meget over dette med hjertet og det hele hjerte. Og han har en meget dyb kommentar til Jesaja kapitel 57, vers 15. Det er det sted, hvor der står, for så siger den høje, den ophøjede, han som troner for evigt, han som bærer navnet hellig. I det høje og hellige bor jeg, og hos den, som er synderknust og nedbøjet i ånden, for at genoplive de nedbøjedes ånd og gøre de synderknustes hjerter levende. Og så siger han, der er ikke noget hjerte, der er så helt som det synderknuste. Jeg forklarer, hvad det er, han mener. Det han mener er, at dit hjerte, det bliver i mødet med den hellige Gud knust. Helt knust. Så du kan sige, det er helt, men det er i relation til det at være knust, det er helt. Hvad er det, det betyder? Det oplevede jeg på skolen. Jeg havde haft time mellem 8 og 9, og så var der mange elever, der skulle hen og spørge mig om forskellige ting. Om at få fri og forskellige ting skulle de spørge rektor på skolen.
Og det var mig, så de stod der og spurgte, og så spørger jeg den ene, og så kommer jeg hen til Kirsten. Nå Kirsten, hvad kan jeg så hjælpe dig med? Så stod hun der pigen, og så sagde hun, de andre kammerater stod der. Men det var helt ligegyldigt for hende. Hun sagde, jeg er fortabt. Og der blev jo helt stille. Også fordi det kom så uvant. Jeg er fortabt. Der stod jeg foran en pige med et helt knust hjerte. Hun havde nemlig mødt Gud. Og når man møder Gud, så knuses ens eget hjerte. Det bliver helt knust. Og så er man fortabt. Så har man jo stumper af et knust hjerte, der tilhører urent at komme til Gud med. Men ser du, når du erfarer det, møder Gud, som han er, og som Esajas må sige, ved mig, det er ude med mig, til jeg er en mand med urene læber, og jeg bor i et folk med urene læber, og nu har jeg set Herren. Se, det er det, der er så forfærdeligt for ham. Det er, at nu er det Gud, der møder ham med hjertet. Og i det øjeblik, man møder Gud, så møder man det forfærdeligste af alt, når man ikke har et nyt hjerte. Har man det gamle urene hjerte, så betyder det, at det er knust. Men fra det knuste hjerte kan der lyde et råb. Og det vil jeg sige til dig med et knust hjerte. Jeg tror, du står lige på tærsklen til at blive frelst. Hvis der fra dette knuste hjerte lyder dette råb, Herre, frels mig. Og det var jo det, der var tilfældet med Kirsten. Vi gik ind på lærerværelset, og ved du hvem der gik med? Ham, der kender de knuste hjerter. Ham, hvis hjerte blev knust for de knuste hjerter. Han gik med ind. Og så er der jo mindre end et skridt. Der var et skridt, som man frelst. Og det skridt tager Jesus. Dette grunder. Der kommer han. Du kommer, Jesus, til mig ind. Og så er solen tændt. Det er frelsens forunderlige virkelighed. Og nu vil jeg bede dig, der har gjort den erfaring, tænke, var det ikke det skønneste, der skete overhovedet? Det synes jeg må vide om. Det er mit livs lykkeligste øjeblik. Men jeg vil også gerne tale om mere end et øjeblik. For os senere i livet som et Guds barn. Der har jeg stået der og oplevet, at mit eget hjerte, det var helt knust, synes jeg. Og jeg måtte råbe det igen til Jesus. Jesus, frels mig. Og så har jeg gjort mig agtigt den samme erfaring. Så kommer han. Så rækker han hånden ud. Så drager han mig op på ny. Det betyder ikke, at jeg ikke har haft et rent hjerte hele tiden. Det har jeg haft. Men jeg har ikke kunnet se det hele tiden. Så har han gennem sit ord i evangeliet sagt til mig, kære stakkels mand, må jeg få lov at sige det igen. Dit hjerte, det er jo rent, for det er renset i lammets blod. Det er jo hvidt som sne, dit hjerte. Og så er der noget mærkeligt ved sneen. Det får man jo nok at se, især også heroppe på Tjerver, hvor I normalt har meget sne.
Der er jo det med sneen, hvis du lægger mærke til den, så er den jo hvid, det er den. Men den er ikke alene hvid. Den har også denne, at den er mere end hvid. Hvad betyder det? Det betyder, at i det hvide skær, eller den hvide er jo ikke nogen farve. Hvid er på en mærkelig måde mangel på farve. Men det er helt rent. Du har denne rene virkning. Men når du står der, og solens lys kommer ind, så kan du se et ganske fint rødt skær ind over denne vidunderlige, hvide, rene sne. Og når jeg står og ser det, vi kan også se det i Danmark, så tænker jeg uvilkårligt. Sådan er det at være renset i lammets blod. Jeg er helt hvid, men hvis du ser nøje efter, så ser du skæret af det rensende blod ind over mig. Ind over den hvide klædning og kjortel. Sådan skal du være hvid. Ja, du skal være mere end hvid, fordi du bærer i den hvide klædning også præget og mærket af, at den er vasket ren i lammets dyrebare blod. Og så sker der jo det forunderlige med dette sønderknuste hjerte, som var helt sønderknust, og Jesus, han fører mig tilbage, hvis jeg er frelst, og hvis jeg ikke er frelst, så giver han mig et nyt hjerte. Og dette nye hjerte har et nyt mål. Det er det skønne ved det. Hjertet får et nyt mål. Det er det, som Paulus taler om i Filipperbrevet, kapitel 3 og vers 14. Og der står der, men ikke gør jeg. Jeg glemmer det, som ligger bag, og strækker mig ud efter det, som er foran, og jager mod målet til den sejrspris, som Gud har kaldet os til, der fra oven i Kristus Jesus. Det, der sker med den nye hjerte, det er, at der er noget, det glemmer. Og det gør det, fordi det bliver indfanget og optaget af noget andet. Og det bliver optaget af, det er sejrsprisen. Bliver så indfanget og optaget af sejrsprisen. Og hvad er sejrsprisen? Er det gader af guld? Er det en vidunderlig krystalklar flod? Er det der at stå ved klarhavet og prise og takke Gud for, at han førte mig igennem helt frem til det? Er det det? Er det sejrsprisen? Nej, det er det ikke. Det er vidunderlige gaver, men ikke sejrsprisen. Bryllupsdagen, det er en stor dag for mennesker. Det har jeg lært. Og jeg har jo giftet folk. For jeg har været præst 4 år i kirken, og senere har jeg også giftet alligevel en hel del. Der er mange ting, der betyder meget for en brud på bryllupsdagen. Jeg har 3 døtre, så jeg er klar over, at de går nu ret meget op i brudekjolen. Det synes jeg er voldsomt. Jeg synes også, det er overflødigt. Men det har ikke kunne ændre noget som helst ved kendsgerningerne i det der. Det må jeg erkende. Det er noget, der er vigtigt. Det er også vigtigt med mange ting i forbindelse med brylluppet og sådan. Det er det. Men det er ikke sejrsprisen. Det er det ikke. Det er ikke det afgørende. Så har jeg også lagt mærke til, at når bruden kommer ind, i Danmark foregår det på den måde, at
Orglet begynder at spille, og alle i kirken rejser sig op, og præsten står for alteret og vender sig op, og så bliver dørene lukket op nede for enden af kirken, og der kommer bruden op, oftest med sin far. De går så op igennem kirken, og der står jeg jo i virkeligheden lige nøjagtigt i centrumlinjen, for jeg står midt for alteret. Men jeg har lagt mærke til, at det er aldrig mig, bruden ser efter. Aldrig. Så jeg er helt klar over, at jeg er ikke sejrsprisen i den sammenhæng. Det er en anden, hvis blik hun ønsker at se og fange. Min ven, din sejrspris, den skal du forstå ud fra, at du er lammets brud. Han er din brudgom. Og det er ham, du skal møde. Det er ham, der står og venter på dig. Det er jo helt ufatteligt, fordi det er en utallig skare, der bliver frelst. Det er det. Men hver eneste frelst skal opleve det sådan. Jeg er lammets brud. Ved det himmelske bryllup er det så om, det er mig, der sidder ved siden af. Du kan ikke forstå det her nu med din tanke, men jeg er sikker på, at du, der bliver frelst, du skal tænke, det er nøjagtigt, som man siger det. Jeg skal evigt være så tæt og forenet med min frelser, som en brudgom er med sin brud. Jeg er helt et med ham. Står sådan et dejligt vers, som du kan tænke lidt på. Johannes 21, 4. Da det led mod morgen, stod Jesus på stranden. Min ven, er det ikke underligt at tænke, har du været der ved dødsfaldene? Har du været der og set, hvordan kræfterne tapper længere og længere ud? Jeg sad der og var ved min mors dødsleje i de sidste 8 døgn. De havde ellers ringet og sagt til mig, jeg boede i København der, eller i Hillerød ved København, og mor boede over på Jylland, og de ringede og sagde til mig, vi tror, du skal skynde dig herover, hvis du skal være der, når din mor dør. Hun var pludselig blevet meget dårlig. Så jeg tænkte på vej derover, det er spørgsmålet, om mor ikke er død, når du kommer. Men det var mor ikke. Hun døde først efter 8 dage, hvor jeg kunne se fra dag til dag, hvordan kræfterne aftog, og det blev vanskeligere og vanskeligere. Jeg må prøve at tale nu uden mikrofon, men nu kommer det igen. Ja. Det blev mor blev sværere og sværere. Jeg synes nok, at der ikke var megen herlighed. Jeg synes, der var herlighed. For det er der jo, når Jesus er der. Selv i den menneskelige afklædning. Men så synes jeg, det er så forunderligt at tænke, der sker noget, du ikke ser. Der sker det, der står her. Da det alt led mod morgen, stod Jesus på stranden. Og mine brødre kom, og på et tidspunkt siger en af mine brødre, så sagde han,
Nu er det lige ved. Nu er det nu. Hvad er det, der er nu? Det, der nu er, at nu er det blevet morgen. Og nu står Jesus på stranden. Sådan er det bare at være frelst. Sådan en frelse har du. Dette er virkeligheden. Den sande, forunderlige virkelighed. Bruden møder den brudgom, der står og venter på hende. Og jeg er så glad for Stefanus beretningen, fordi der jo i slutningen står i forbindelse med Stefanus i Apostlenes Gerninger, kapitel 7. Han har holdt en lang tale, og jeg skal love for, at man er blevet meget, meget opbragt over den tale. Men mens de skærer tænder imod ham, så bliver han fyldt af den hellige ånd, og han rettede blikket op mod himlen. Han så Guds herlighed, og Jesus stod ved Guds højre hånd. Ellers står der altid, at Jesus sidder ved Guds højre hånd. Men nu har han rejst sig, for nu er der en brud, det er Stefanus, der skal møde sin brudgom. Og da han rejser sig for at gå hende i møde, sådan er det. Han går hende i møde. Det er sejrsprisen. Tænk, du får en sejrspris, som du ikke drømmer. Du skal sidde side om side med Jesus ved lammets bryllup. Han er din. Han er din brudgom. Det er jo så utrolig rigt. Så helt forunderligt. Og derfor er der også en ting, der kendetegner folket med de nye hjerter. Det er, at de glæder sig til Jesu genkomst. Paulus han skriver jo om, hvem det er, der skal blive frelst. Og han nævner, at han selv skal blive det. Men han siger også, at han er ikke den eneste, der skal blive det. Det skal også ikke bare mig, men også alle, som har elsket hans komme. Står der her i norsk. På dansk står der, som har glædet sig til. Men jeg synes, jeres er stærkere. Det er ikke bare noget, de glæder sig til. De elsker det, før det kommer. Og det du elsker, det hænger dit nye hjerte ved. Jeg skal snart møde Jesus. Det er noget forunderligt. Mit hjerte elsker det. Snart skal vi se ham, snart skal vi møde ham. Tænk, han skal komme. Og der er noget fantastisk ved at leve i denne tid. Der er mange, der synes, det er så mørkt. Og det er sandt. Jeg skal sige noget om det i morgen. Det er så mørkt. Ja, det er ikke den ene side. Den anden side er, at nu var det altså ikke længe før Jesus kommer igen. Nu var det ikke længe før det bliver bryllup. Og du er bruden. Du er bruden, min ven. Altså, det er jo virkelighed, jeg taler om her. Det er jo ikke noget, der bare er tanker og ønsker. Det er virkeligheden. Og den helt fantastiske oplevelse, at se ham i himlens skyer og blive draget imod ham. Blive forvandlet i et nyt nu. Det er altså noget, som jeg tænker, tænk at få lov at opleve. Det er noget, man også vil tænke om, når vi er hjemme hos Jesus. Så vil du tænke, altså, mødet med ham, det vil fylde dig med en fantastisk glæde.
Og det vil jo altså være noget helt særligt for dem, der får lov til, når det mørkner på jorden, og det gør de jo nu, og så får lov til at møde ham. Så har han sang af Karl Martinussen, og der er det tredje vers, det bedste vers. Så det er jo det, du især lægger mærke til, når du synger den sang. Men skønnest er det dog at se Guds lam, så underbart. På dansk hedder det Guds underfulde lam, men det er bedre på norsk, fordi der får man underbart flyttet ud, og det kommer til at stå det, der hedder emfatisk, det betyder med eftertryk. Men skønnest er det dog at se Guds lam, så underbart. Det er underet over alle underet, det kan jeg sige dig. Så kan du tale om under af den ene og den anden art. Der er intet som at se Guds lam, så underbart. Men så står der i næste linje noget, der er også helt enestående. Med mærkerne af korsets træ. Og der kan jeg sige dig en ting. De mærker bliver du aldrig træt af at se på. De vil lyse imod dig i en forklaret glans, og dit hjerte vil forstå. De mærker af korsets træ, de siger mig, hvad min frelse har kostet. Det bliver svært for dig at se det uden at græde. Og der er ingen tårer i himlen, siger du. Ja, jeg ved ikke, om der ikke er glædestårer. Men der er i hvert fald noget, der her rører dig inderst inde i hjertegrund. Mærkerne fra korsets træ. Og så står der, at sejren, og disse mærker af korsets træ, er sejrens glans forklaret. Og det er en fantastisk tanke, at de mærker, jeg ser, de skal forklares. Og det, de skal forklares af, det er sejrens glans. Og det underlige er jo, at da Jesus råber, det er fuldbragt, der er det jo den største sejr, som overhovedet er vundet i tid og evighed. Og det er i lyset af denne sejr, du skal se mærkerne fra korsets træ. Og så står der videre, og dette lys er mere end sol. Du og jeg, vi kan jo ikke få et lys, der er stærkere end det at se direkte op på solen. Der var en, der var så optaget af det, Niburg hed han. Han blev blind ved det. Han var så optaget af det at stå og se. Han kunne ikke lade være med det. Han blev draget mod solen, men de brændte nethænderne. Men der er noget, der er mere end det lys. Det er, at dette lys, som du ser mærkerne i, det er Guds gyldne nådestol. Og der er nådestol. Mødestedet. Guds gyldne nådestol. Det er Guds nærvær. Du oplever det at se ham med mærkerne helt intenst med den hellige Guds nærvær. Men inden i mødet med Guds nærvær er det, der kom ind over nådestolen på forsoningsdagen, Yom Kippur-dagen. Det er blodet. Blodet er der. Du skal møde forsoningsblodet, frelsesblodet. Det er blodet, der forvandler dig. Og det er det, der står til sidst. Og støvets dragt, som her mig bandt, bliver klar som diamant.
Diamanten har det ved sig, at den er jo helt klar, men når du ser ind i den, så møder du alle spektrets farver. De brydes der i diamanten i en skønhed og koncentration, som i ingen anden sten. Sådan er det mødet med Gud. Og det mærkelige er, alt hos dig er blevet klart og rent, og det lyser ikke af spektrets farver, men du er blevet en, der udstråler Jesu guddommelighed, for du er blevet ham. Det ser du ikke først, fordi dit hjertes øje, dit nye hjertets øje, ser ham, bare ham. Jesus, Jesus, fuldkommen nok for himlen. Det er fuldkommen nok for himlen. Det er jo så forunderligt. Jeg vil sige det til dig. Er du ikke frelst, så må du altså blive det. Du må blive det. Det gælder jo alt. Og Jesus er og længes efter dig. Han er jo din brudgom, der længes efter at tage bruden i favn og trykke hende til sit hjerte og sige det. Nu er du min. Evigt min. Lad os bede. Jesus, vi priser dig for virkeligheden. Den virkelighed, vi møder i dit ord. Og vi priser dig for, at du tager dækket bort fra vores øjne, så vi ser den ved den hellige ånd. Og vi priser dig for, at du lægger det ned i vores hjerter. Længslen efter dagen. Dagen over alle dage. Den dag, der aldrig får ende. Den dag, der sejrsprisen er. Du, min velsignede sejrspris. Herre, bevar mig der med det himmelske syn og drag mig til dig i dit navn og ved din ånd. Jesus, kom snart. Kom, Herre Jesus. Amen.